God aften og velkommen til den 11. time. Da jeg var dreng, så var det bedste, jeg vidste, det var, når min far kom hjem fra arbejde, så stillede han sin kontormappe, og så rodede jeg den altid igennem. Og en gang imellem, så fandt jeg noget, som jeg ikke helt forstod, men som alligevel gjorde stort indtryk på mig. Det var det her kunsttidsskrift, Victor B. Andersens Maskinfabrik. Jeg bladrede det igennem, og så skal man altså forestille sig en dreng på 10 år, som opdager den her side. Altså, der er så en fjer, og nedenunder står der udkast til blyantspidser. Tidsskriftet Victor B. Andersens Maskinfabrik er nok Danmarks ældste og længst levende avantgarde magasin. Det fylder 30 år her i år, og det bliver fejret på Museet for Samtidskunst i Roskilde med en stor udstilling. I aften der går vi nogle af numrene fra årene igennem, og til at hjælpe os med det, der har vi manden bag Victor B. Andersens Maskinfabrik, Kent André Stilling. Velkommen. Tak. Sid ned. Altså, jeg har jo alle numrene med mig her, for jeg har samlet på dem. Det lyder godt. Igennem årene. Men udover at vi skal bladre i dem, så har du også taget noget med i aften. Jeg har taget to meget, meget fine digter med. Lars Frost og Peter Clemens Wortmann. Ja. Og et flygel. Du har taget et flygel med? Ja. Og to danske digtere? Ja. Og hvad er det, opgaven helt præcis går ud på? Det er at skrive på det, og male på det, og prøve at ramme den klang, som det poetiske flygel engang havde. Altså, det tatoverede flygel. Det tatoverede flygel? Ja, som er meget poetisk. Og det er en reference til maleren Jens Birkemose? Ja. Så nu er det Lars og Peter, der går i gang og prøver at... Er der noget, de skal vide, inden de går i gang? Nej, man skal bare kaste over det. Der er ikke noget, du vil sige til dem? Bare klø på. Ja, det skal du sige til dem. Ja. Bare klø på. Men jeg kunne godt tænke mig lige at høre dig. Det her. Da jeg så det, så tænkte jeg... Altså før i tiden, der skrev man jo med pen, eller der skrev man med sådan en fjer. Ja. Ikke? Og så tænkte jeg, her der er det jo ikke alene. Hvis det var en blyantspidser, ikke, så ville det både være sjovt for fjeren, og også for nogle dame, at blive spidset sådan. Så det er dig, der har skrevet udkast til blyantspidser? Ja, der er ingen, der siger, det er det, men det er udkast. Ja. Så, og så synes jeg, det så godt ud. Så derfor. De klør på? Ja. Det. Event, så skal vi lige have et af de nyere numre. Fordi det kan man sige, det har jo meget at gøre med det, vi sidder og gør lige nu. Ja. Det er en kollega. Ja. Det er et foto fra tv-skærmen. Ja. Og så står der, det her tv-program kan redde jeres liv. Ja. Og grunden til, at jeg satte det i, det er det der... For det første er det jo, hun har 25 millioner seere hver dag, eller hvor meget den er. Det synes jeg er ret interessant. Men jeg har jo sat det op ved siden af fotograferingen af alle de der titler fra salmebogen. Der er jo i det der blad, er der cirka 25 sider. Fordi der er over 500 sange i salmebogen, og med nogle fremragende titler. Ikke? Altså, vi skal tænke på, det er Kenko og Borson og Ingemann og sådan noget. Og der får man jo lige så gode råd i de salmer, som hun kommer med der. Så det er to forskellige... Ja, det her, det er vores verden, og det er den amerikanske verden. Ikke? Og de kan begge to redde liv? Ja, i den grad.
Lad os gå lidt videre til... Ja. Denne side, som jo så er et, ja, det er et sort, hvidt foto. Og nedenunder står der, i en skrivende stund. Billedet er taget i Gentofte i 1913, så det er din oldemor, du ser. Ja. Og det er jo det, der er så morsomt. Det forestiller man sig slet ikke. Man tænker jo slet ikke sådan, når man ser. Men det er jo på den måde, at landet bliver større og større. Ikke? Og, det der er jo også så sket. Når hvordan man kom, det? Ja, altså ved jeg, at hvis det der fortsætter der, ikke? Altså vi nærmer os sædeopgang og sådan noget der, så lige pludselig så siger hun, ja, jeg skal have et barn og sådan. Nå, altså det tænker man ikke, mens det står på, hvordan. Nej, sådan tænker man ikke om sin oldemor. Nej, og det er nemlig det der, jeg synes det er så morsomt, når man kommer gående på gaden, og så ser man en gammel dame, gå med en stok med en gummiprop på, og sådan noget. Så man tænker jo ikke på, at det er den samme dame, der har fået borgmesteren til at springe ud fra rådhuset, ikke? Og en entreprenør, der har skudt sig selv, ikke? Og jalousi og sådan noget. Og det jeg synes, der sådan er morsomt, og det var mere sådan for, at man lige tænkte over, hvordan det hele startede. Det startede for mange tusind år siden, det der. Ja. Ikke? Og så heldigvis er der taget et foto fra udkanten af Paris, som dokumenterer det? Ja, som simpelthen, ikke? Og man må håbe, det aldrig stopper. I et nummer fra 70'erne, så er der det her... er det et postkort? Ja, det var et hvad hedder det? Det var simpelthen sådan, at det var et postkort hjemme fra min mor af, og hun samlede et par postkort, og så var det sådan en kæmpe... stak af postkort, og så en dag stod jeg sammen med min bror Herman, og så tænkte vi, der må være et eller andet i den kæmpe postkortbunke. Altså, alt er jo interessant, altså. Men det der... Men vi skal lige have sat scenen. Ja. Altså, du skal lave et nyt nummer, ja, af Victor B. Andersen. Og vi tager hjem til min, ja, og vi taler, Herman og jeg taler om, at vores mor har sådan hun har sådan en krukke der, eller sådan, og så var der simpelthen fyldt med postkort op i den her størrelse. Så du er hjemme hos din mor? Ja, i Nivågade nummer 3. Sammen med din bror, Herman Stilling? Ja. Og så kigger vi på den der bunke der, og så siger Herman, vi trækker et kort ud, og det kort, som vi hiver ud, det trykker vi i maskinfabrikken. Og det bliver så det der kort. Og der står, kære Else, tak for kortet, men vi kom først hjem i torsdags. Vi var væk i 16 dage. Vi var i Italien og Østrig på en dejlig tur. Jeg var hos Lilly i går fredag, men det var forfærdeligt at se hende. Det varer ikke længe, må vi da håbe. Hun lå helt stille hen. Mange venlige hilsner, Asta. Det er jo stærkt kort, ikke? Jo. Og nu er det så godt, at vi sender efter klokken 23. Ja. Fordi man skal sidde ned nu. Ja. Og så står der nederst på siden. Her ser de Goethes skrivepult. Ja. Der er ikke rigtig nogen sådan forklaring på det, fordi det var noget, man bare blev enige. Altså, men vi synes, det lød rigtigt. Ikke? Altså det er jo ligesom, hvis man opkalder et barn, altså et barn får et navn, så synes man jo også, at det lyder rigtigt. Ikke? Altså, og da vi har skrevet det der, så blev vi fuldstændig enige om, at det var fuldstændig en rigtig tekst. Hvorfor? Ja, det er der ingen, der ved. Altså, men det fungerer? Ja, jeg synes, det er pragtfuldt billede. Altså, jeg synes virkelig, det fungerer. Og jeg synes faktisk, det er rigtig morsomt. Ja. Og det er jo en meget vigtig del for poesien. Hvordan reagerede læserne så? Der var jo nogen, der sagde, at nu måtte det stoppe.
som de sagde, ikke? Og i brevene skrev de, nu må det stoppe. Der, og så var der nogen, der meldte sig, der ikke ville have abonnement mere. Men på det tidspunkt, der var vi jo helt sikkert, der havde vi jo faktisk, det var ret imponerende, at tidsskriftet blev trykt i 5.000 eksemplarer. Det er ret flot for sådan et blad der. Ja. Og så vi var jo sådan, vi var ikke sådan til at ryste. Men hvordan reagerede folk på det her? Hvem reagerede? Det var mange kvinder, der reagerede og sådan noget, fordi det, jeg tænkte, det var, altså, det var, jeg ved ikke hvorfor, det var for meget. Nu må det stoppe. Ja, nu må det stoppe, sagde de. Ikke? Og så lod vi så bladet gå ind efter 7. nummer for at lave det der boksernyt der. Så vendte vi jo tilbage igen, ikke? Okay. Jeg skal bare lige sige til seerne, at hvis man hører toner fra et klaver, ja, så er det fordi, at vi ud over at tale om tidsskriftet Victor B. Andersens Maskinfabrik, også har et flygel i studiet og to digtere, digteren Lars Frost og digteren Peter Clement Wottmann. Ja. Og de er i gang med, og som du siger, genopfører, ja, en ting, som Jens Birkemose engang har lavet, maleren, ja, Jens Birkemose, ja, som går ud på at tatovere et flygel. Ja. Jeg har ikke det første nummer her, men på forsiden af det allerførste, ja, nummer, der var det jo Kong Frederik. Ja, ved du hvad? At, du skal bare have, hvor har du det? Det er i min taske. Skal jeg hente det? Ja, ja. Det var sgu godt, du sagde det. Så kan jeg i mellemtiden lige vise noget mere. Vi har dronning Ingrid på forsiden af nummer 13. Og så kunne jeg godt tænke mig en forklaring på den her forside. På de fine restauranter får man tre retter mad. Fisse, kusse, vandgrød, stiv pik på franskbrød, nossekugler på et fad. Det er restaurantens tre retter mad. Ja. Her er det. Du skal bare lige forklare. Ja, teksten der. Ja. Det er, ved du hvad, det er jo, det er jo sådan, altså det starter med, at man kan det der på en jernbaneskinne og sådan noget. Ikke? Det lå en nøgendanser. Ja, ja, det er sådan. Ja. Det lærer man, når man tog tre år, ikke? Ja. Og så når man så kommer lidt mere op, ikke? Altså man skal hele tiden tænke på, det er jo sådan nogle vers, man kunne, uden at vide, hvad det egentlig var drejet sig om. Ja. Men det var sådan nogle, man steg sådan i graderne ved at kunne sådan ting. Ikke? Inden man skulle i skole, sådan, kan du den der på de fine restauranter, ikke? Og sådan noget. Og der, jeg synes nemlig, at det er så fint i digt. Sådan, så jeg tænkte, at normalt trykker man jo ikke sådan noget på tidsskrifters forsider, men det er det, jeg kalder sådan banalitetens kvalitet. Ja. Man tror altid, for eksempel med sådan en roman, eller sådan, så tænker man, så sidder digteren sådan her, og han tænker sådan noget. Men det er jo ofte på en helt anden måde, det foregår, ikke? Altså, han, altså for eksempel, man kan sige, han står på en bagperron, og der er en mand, der slår en kæmpe skid, ikke? Og så siger han, den lugter ligesom min bedstefar, ikke? Og så sætter det et trebindsværk i gang. Okay, ja. Så bagefter, så, altså det kommer an på, hvor modig han så er, men de fleste, de vil sige, ja, så stod jeg også og tænkte, og sådan noget. Men så går der så en ny proces i gang, hvor man er løgnagtig eller sådan noget der, ikke? Det her er jo så forsiden på nummer 1. Det er starten, ja. Og hvad hedder det? Og grunden til, det var jo Victor B. Andersen, der sagde, at jeg vil gerne have, jeg ved ikke, om han stadigvæk er medlem af det konservative Folkeparti. Det var i hvert fald dengang, sådan en solid håndværker. Og han sagde, jeg vil gerne have Kong Frederik på forsiden. Og så fandt jeg det der billede, og sagde, så må det være det, hvor han er i bare overkrop med de der tatoveringer på og sådan noget. Det der jo så skete, det var, at Ringkøbings, jeg havde jo inviteret Ringkøbings kunstforening med, fordi jeg synes, at, ikke? Altså, ja. Det ville være sjovt for dem.
Men så blev de ophidset. Specielt deres erhvervschef i byen påstod, at det var nogen, jeg klistrede på. Altså de der tatoveringer. Man havde heller aldrig set det her foto før? Nej, altså i hvert fald ikke i Ringkøbing. Nej. Altså det er jo meget mærkeligt, men meget smukt billede. Så er der en nyere ting. Ja. Hvor man, altså der er en dreng med en, er det en trækharmonika? Ja. Og han siger, vi har hver vores at trækkes med. Og det er jo ligesom for at fortælle, at det er jo vores verden, og så er det den der verden, vi jo ser hele tiden i fjernsynet. Og, det er fra fængslet Abu Ghraib i Irak. Irak, det er, ikke? Og det er jo nogle grove ting, vi ser, og som... Men det er vel ikke tilfældigt, at de her to ting er sat op ved siden af hinanden? Nej, fordi det er den der... Vi har jo den der måde, vi så ligesom ser på smerten, altså sådan, så overlader vi det til advokater og sådan noget. Så græd, så siger de, nej, det der, det gør ikke så ondt. Og altså, lige pludselig så kan sådan noget ligesom gå hen, og hvis de synes, at billedet ser godt ud og alt det der, så går det hen og bliver sådan en form for tortur grand cru. Ikke? Altså sådan, okay, ja. hvor man, ja, nå, så glemmer vi det, ikke? Og det er jo meget vigtigt for, at der jo kun, der er sådan set kun kunsten og poesien til at holde tingene på plads, fordi det kan jo politikerne åbenbart ikke. Mm. Så derfor er det med. Et nummer med Niels Hausgaard på forsiden. Ja. Hvorfor var han på? Det er fordi, jeg synes faktisk, at han er en meget fin mand. Og længere i historien sådan set. Nej. Ikke. Altså det Men det var i 80'erne, lang tid før nogle andre havde fundet ud af det, tror jeg. Ja, altså nu, han var jo meget kendt, men det der, måske det der med at komme ham på et litteraturtidsskrift, ikke? Det skulle egentlig have været et finans- og litteraturtidsskrift, men så viste sig, at vi var sgu ikke så gode til det der med finanserne. Så det strøg vi, men det kan vi så komme tilbage til, altså, når vi bliver lidt bedre. Men jeg har altid syntes, han er vanvittigt morsom. Ja, jeg troede først, det var dig, men det er Niels Hausgaard. Nej, det er... Og så, det var noget, jeg undrede mig meget over, første gang jeg så det. Det er det her. Ja, det er, at det startede sådan set med, at jeg ville lave en bog med landsholdsfødder. Ikke? Altså fodboldlandshold? Ja, fordi at, det er jo deres værktøj. Ikke? Og så tænkte jeg, det kunne være morsomt at se, hvordan de der fødder så ud. Ikke? Og nogle af de der fødder, de ser jo ikke godt ud tæerne. Nogle af dem ligner sig med en Sydney-operan. Ikke? Altså, de ligger sådan her oven på hinanden. Ikke? Og så tænkte jeg, efterhånden kan man jo ikke stole på et håndtryk mere. Men så tænker jeg på den der sætning, at være på god fod. Ikke? Og derfor så tænker jeg, at det kunne være sjovt at få fotograferet forskellige digters fødder og sådan noget. Altså, Hvorfor kan man ikke stole på et håndtryk mere? Altså, jeg går ikke med armbåndsur mere, fordi jeg engang trykkede en mand i hånden, så må armbåndsur væk. Okay. Og så tænker jeg tør sgu ikke, altså. Nej. Ja, men det her, det er jo så... Det er Rifbjergs fødder, ikke? Rifbjergs bartær. Ja, og du kan se, for eksempel, han har lige taget sokkerne af. Han ligner faktisk en bartevæl ovenpå, ikke? Og så den... Og, ja, man kan se aftryk fra... Ja, fra sokkerne der. Og han ville jo ikke tage sokkerne af, før fotografen kom. Vi havde sagt til ham, at han skulle gå en halv times tid før, men han sagde, at han kunne ikke gå rundt op på Gyldendal uden sko. Og sådan noget, så... Derfor har vi de der aftryk af sokkerne. Der har vi så... Jeg troede jo, at det var Gorbachevs fødder. Jamen, er det her ikke... Nej, det er Anker Jørgensens fødder, fordi vi fik også taget noget. Nej, det er den, der ligger der. Det er Anker Jørgensens fødder. Og det er jeg så glad for, at vi fik dem med. Og også hans lange underbukser. Ikke? Så det er tidligere statsminister Anker Jørgensens... Ja. Bartær. Ja, simpelthen. Hvad sagde han til, at du godt ville have et foto af hans fødder? Ja, han tog sokkerne af og sådan noget, og skoene af og sådan noget, og så sagde fotografen, ja,
Og så sagde han, skal jeg ikke fotograferes også ved ansigtet? Nej, vi kun er interesseret i fødderne. Og det er jeg sørger mig glad for, det der. Ja, det der, det var jo så, det var det, jeg troede, der var Gorbatjovs fødder. Det var det jo så ikke. Og tanken med det, der var nogen, der snød os, ikke? Okay. Fordi de troede, at alle fødderne var falske, ikke? Og der var ideen med det der, jeg havde fået en idé om, at man kunne gøre, hvis netop beder med at være på god fod. Det var det, der gik ud på, ikke? Det er ren stor politik, det der. Og så havde jeg en idé om, at man kunne lave afstøbning af centralkomiteens fødder og hænge dem op i kirkeklokker i Rusland. Okay. Sådan så, at man kunne ringe med folkets fod. Det var det, der gik ud på, ikke? Altså, det er selvfølgelig svært på den der måde, men hvis nu man havde været zaren derovre og sagde, folkets fod skal op i klokkerne, så var det blevet vedtaget lige med det samme, ikke? Ja. Og dagen efter, så kunne de ringe. Også det vil sige, når så borgmesteren han gik af, ned med foden, op med ny fod. Og det lever i bronze. Men du troede, at det her var Gorbatjovs fødder? Jeg var fuldstændig overbevist om det. Det var fordi, jeg var simpelthen så optaget af ideen. Og så kom det her foto fra Rusland? Nej, det kom så. Der var nogle danske fotografer der sørgede for det. Ikke? Og de var medlem af Kommunistpartiet. Partiet gik så ned en uge efter. Ikke? Men jeg var fuldstændig overbevist om det. Og troede folk så også, at det her var Gorbatjovs fødder? Nej, det gjorde det ikke. Og billedet var faktisk solgt til over 250 aviser i hele verden. Ikke? Og det kom ud i nogle tyske aviser, kom ud i nogle svenske aviser, ikke? Hvor der stod, her står Gorbatjovs fod, og det der med at være på god fod, det er jo et meget godt, fantastisk budskab. Ja. Det begynder at ligne noget, ikke? Vi kigger på det til sidst, men vi skal bare lige rundt om en sidste ting, inden vi går over til flyet. Ja. Og det er en ting, som jeg holder meget af, og det er fra et af de nyere numre. Ja. Det er et billede af en kronhjort. Ja. Og kronhjorten kigger lige i kameraet, eller hvad man kan sige, ikke? Mm. Den kigger på en. Og så står der heroppe, kære prins Henrik. Ja. Og så nedenunder, de skød min bror og stegte ham. Ja. Det er jo sådan, det er. Og der, nu, der altså for eksempel, der skulle stå også lidt længere nede, så stod jeg med venlig hilsen, kronhjorten fra Moray. Ikke? Og, hvorfor det? Jo, fordi at det, der er jo Moray-billede, ikke? Hvad er det? Det er sådan, når der er sådan noget tern, ikke? Okay. Og sådan noget. Og så var der mange, der sådan spurgte mig om, hvor Moray, hvor ligger det henne? Og så kunne jeg jo så sige til Moray, det ligger i Frankrig, det ved jeg jo hvad. Du kommer op, altså Val d'Isère ligger her, ikke? Og så er der Moray, det er cirka 10 kilometer fra. Og så kan du næsten gå direkte over til Kaj. Hvor prins Henrik bor. Ja. Så er der nogle andre, der sagde, nå, men så har jeg været der. Så det er en besked til prins Henrik? Ja. Fra kronhjorten? Ja, simpelthen. Du skød min bror? Og stegte ham. Det er ikke sjovt at tænke på, vel? Nej. Hele det her kan jo ses på en udstilling i Museet for Samtidskunst i Roskilde. Og det her, det er så plakaten fra udstillingen. Ja. Og den skal vi lige omkring. Ja. Fordi det er jo et foto af... Ja, hvad er det, vi ser? Ja, vi ser jo... Altså, det er jo inde i røv med ører, ikke? Så har jeg sørget for, altså i stedet for at man ser ørerne, altså lige at få den malet røde. Ja. Ikke? Og det er jo sådan... Det er jo, altså, sådan en figur der, det er jo det danske svar til Mikkel Maus der, eller Mikkel Mus, eller sådan noget. Mickey Mouse. Ja, Mickey Mouse, ikke? Ja. Altså, det er det tætteste, vi kan komme på det der. En røv med ører? Ja, en røv med ører, ikke?
Lad os slutte med at se lidt på flylet. Ja. Jeg synes virkelig, det går fremad. Skal vi gå derover? Ja, det synes jeg, vi skal. Og så kan du lige præsentere det for, for seerne. Ja, det synes jeg, Lars, han skulle gøre. Fordi ja, jeg har, jo skrevet har du mikrofon nogle, på? Det har du, ja. Jeg har jo skrevet nogle ting på, og... Jamen, jeg aner ikke, hvad vi har skrevet. Hvad har vi skrevet her? Vi har jo bare tatoveret. Det er jo bare et mønster. Kan du læse noget af det op? Ja, ja, det kan jeg godt. Jeg kunne læse... det her for eksempel, der står lige her, ja. Som er lidt svært at læse. Hvorfor vil dette fly ikke være sort? Står der der. Ja, Peter har også skrevet nogle ting. Hvad har du skrevet? Jeg har skrevet, nu står jeg her og skifter farve. J. Becker er for lækker. Det er navnet på ham, der har lavet flyet. Jamen, han er da også lækker. Lidt fantasiløst at lave det sort, men nu har vi jo... Og hvad står der her? Fejlen. Du er et træ efter min smag. Efter min smag. Ken, er det som du... Ja, det ser rigtigt ud. Det allersidste, vi skal gøre, det er at sige godnat til seerne. Ja. Og det har jeg bedt dig om at forberede. Ja. Ordet er dit, og du kan tale til seerne i det kamera der. Først vil jeg sige godnat, men jeg vil også gerne lige forklare navnet på, hvorfor udstillingen hedder det. Ja. Og jeg vil gerne have, at du hjælper mig med at sige det. Altså spermeanonyme. Ja, og hvad hedder det? Dertil har jeg taget nogle klemmer med. For så det, vi skal have, så det får mere den her franske klang. Okay. Ikke, så, ja. Men jeg vil gerne lige fortælle, at grunden til, at jeg synes, det er så fint ord, det er, at jeg havde hørt sådan en mand, der sagde, at hver 8. barn, det er jo ikke faren, altså ham, der tror, der er faren. Ja. Og så var der en, der sagde, det tror jeg ikke på. Og så sagde han, hvorfor tror jeg ikke det? Så sagde han, det er hver tredje. Så okay. Derfor, hvis faren er ukendt. Faren er simpelthen ukendt, ikke? Og vi kender det jo, altså langt inden kongehuset. Så hvis jeg siger godnat, og så gør vi så det her. Og så siger vi det her. Sperm anonym. Du skal også sige det. Skal jeg også sige det? Ja, vi siger det sammen, det lyder på folk. Godnat, og sperm anonym. Og så for siden af også. Det går meget ondt. Ja, men ved du hvad? Og det er ovenkøbet en der er blevet taget lidt af farten af. For ellers så... Nu ligner vi også en bartevæl her. Mærkerne.